Grupperede observationer, histogrammet. Vi kigger igen på aldersfordelingen på Læsø. Her har jeg figuren, jeg har været omtalt i tidligere film, også med vores hyppighedstabel. Frekvensen har vi herover til højre, og det er den, vi skal kigge på nu, rent grafisk. Så for at få tegnet den grafisk, så laver vi en x-akse her, hvor at hver eneste enhed på den, de 10, 20, 30, vi ser, det er intervalendepunkterne fra første kolonne op i tabellen, altså punkter. Opad, der har vi nogle tal, som er procent, og det er vores frekvens. Så vi kigger på frekvenskolonnen og finder det højeste tal, det er 23. Så ser vi, at vi skal altså have en y-akse, som går i hvert fald op til 23. Nu skal vi så til at afsætte vores intervaller og vise dem. Så kigger vi på det første fra 0 til 10, og frekvensen er 6,7%. Så vi skal altså finde højden 6,7% der i intervallet fra 0 til 10. Det skriver vi så og laver en lille søjle. Det næste går fra 10 til 20 og frekvensen var 8,4% ser vi oppe i tabellen så det må være cirka her. Det næste var 20 til 30 og det var 3,9% det er cirka der. Sådan fortsætter jeg hele vejen hen og til sidst får jeg så en figur som man kalder et histogram til sådan her ud. På et histogram, der kan man tydeligt se, hvor hovedmassen af data er. Det er jo her. Det vil altså sige, at vi kan se, at de er ret gamle på Læsø. Rigtig mange af dem er mellem 50 og 80. Der er ikke ret mange her, i den så at sige fødedygtige alder, mellem 20 og 40 år. Det er jo noget, der bliver meget tydeligt, at der er sådan et hul her, når man har et histogram. Og det er det, der er fordelen ved det. Man ser ligesom, hvor massen af data er henne de her frekvenser her, de kan være en lille smule svære at overskue, så man får ikke samme overblik. Her har jeg lavet et GeoGebra for at vise jer, at man behøver altså ikke lave det i hånden. Der er masser af værktøjsprogrammer til det. Så vil jeg lige bemærke, at den her højeste søjle, som er i intervallet fra 60 til 70, det kalder man typeintervallet. Typeintervallet det er det interval, hvor der er flest data. Det er altså den højeste søjle.